Julen er traditionelt godhedens og næstekærlighedens tid, og indimellem kommer godheden og næstekærligheden fra en helt uventet kant. Det var tilfældet i København i dag. Hjemløsavis. Har de lyst til at støtte hjemløs? Vi kender dem godt, de hjemløse, der sælger deres egen avis hus forbi. Men i dag havde de noget ekstra med i avistasken. Hvad med 100 kroner for hjemløs? Her på julemånedens første dag demonstrerede de hjemløse omvendt barmhjertighed. Jeg står på den anden side selvfølgelig. Der var simpelthen en hund til dem, der ikke syntes, de selv kunne undvære en 20'er til avisen. Der er vandværk i den. Den er god nok. Den er helt ægte. Under sloganet til alle jer, der har tag over hovedet, fra alle os, der ikke har noget over hovedet, uddeler de hjemløse 10.000 sponserede kroner til julestressede danskere. I dag er det som bekendt 1. december og juleræs. Det tegner til at blive en ganske overordentlig dyr jul for os danskere, men der er hjælp at hente fra en usædvanlig kant. Danmark er i julehumør, og folk strømmer mod butikkerne. Vil de have 100 kroner? Det er til julegaver. Men hov, det er da vist den omvendte verden. En hjemløs, der giver penge ud. Men bag alt det sjov er der selvfølgelig en alvorlig undertone ved at forære pengene væk. Værsgo. Så kan det være, at du vil bare resten over. De fleste forbipasserende ville da heller ikke have de 100 kroner. Vil du have 80 tilbage? Nej, okay, tak skal du have. Så først fik jeg jo nærmere forklaring på det, og så jeg skyndte jeg mig at aflevere dem igen. Jeg er ikke hjemløs, jeg har SU, og nej, jeg har, hvad jeg skal have. Og så gav han mig en A4-ark, hvor der var påklædt 100 kroner. Og det er da udmærket gestus. Men umiddelbart lykkedes det nu alligevel for de hjemløse at dele alle 10.000 kroner ud i dag. Hvad har jeg gjort med de 100 kroner så? Jamen det vil jeg købe et eller andet fornuftigt for. Ja, måske også købe et eller andet, noget fra den. Hver tredje beholdt pengene, resten gav de 100 kroner tilbage til de hjemløse.